lit on fire. Og glor deroppe fra ned på, hvad vi har. Man kan jo næsten blive lidt bange for de slangeøjne, hun render rundt med. Hvis så bange kunne lade være ære med at tegne dem op med alt det sminke. Og så kan man også godt blive lidt bange for det der overdrevne borderline, hvor hun bare kysser og nyser med alle og enhver. Alle hendes drengekammerater, når de træder ind i studiet, og hun skal interviews i studiet. Hvordan hun bare slynger sig om dem som en forbistret slangekvinde. Det er skisme for meget af det gode. Alting med måde og noget, Guds nåde. Jeg tror ikke på den slags hippiekultur. Jeg vil have et diktatur, som du har med en hippiekultur, som er anstændig. Styret af Anne Marie Oracle. Jeg har aldrig brydt mig om det kvindemenneske, men hun er dygtig, det kan jeg da godt se, men det er ikke lige min musikstil, det der. Det der rock and roll. Det idstraktede af mænd og mig. Jeg er mere til jazz end blues, min navn. Og en dag ender jeg som jazzsangerinde. Jeg skal bare lige lave en masse lortemusik, før at der er en jazzband, der accepterer mig. Jeg kan bedst lide jazz, men det ved jeg ikke helt, om jeg selv kan finde ud af at lave jazznummer. Men jeg er muligvis for dum i mit hoved til at lave jazz. Men lige pludselig så springer den streng, den springende hoppebold, som altid lander i hulmål, den skal nok få sprængt den sidste streng, så jeg kan begynde at komponere noget virkelig godt musik, noget lækkert musik, noget jazz and blues, min arve. Det er jo lidt mere krydret og kompliceret, end normal popmusik er. Og lidt mere vemodigt. Jeg har ondt i min mause igen nu. Og jeg er lidt forbavset over det, fordi nu gik det lige så godt. Og jeg holder ikke rigtig op med det der blodappelsin. I min trusseindlæg. Men altså, jeg ved ikke helt, om jeg skal investere i en vibrator. Og så jeg ved at det kurere min underlivs et eller andet generende i overgangsalder sygdom med en vibrator. eller om jeg skal investere de 500 kroner, den ville koste mig i sunde tabletter af det ene og det andet, og det tredje kyskhedstræ, og hvad det ellers er for noget naturmedicin, som kan helbrede kvinder i overgangsalder, som hele tiden aborterer. Fordi de ikke indså tids nok at sætte en masse børn i verden. Så blev de straffet, så fik de sgu det røde kort og gud, du. Og så kan man jo så bare hænge sådan kæmpe stor lyserødt maleri op på sin væg og stirre på det. Og så tro på, at man bliver helbredt for den klamdom i hjernedammen. Hvis det ikke var fordi min åndssvage læge i sin lægekonsultation i venteværelset har sådan et forbistret satanistisk maleri på væggen, som er bare postkasse rød over et det hele hvide ved. Og intet andet end postkasse rød, altså det er jo... Det er jo ren kunst, når det er rødt, så rødt som jordbær
jordbæret i jordbegrøden. Ja, så ved man, skulle man savne noget. Virkelig inderligt savne noget, når man har fået det røde kort lige frem. Så ved man, skulle man aldrig blive rask for den sygdom. Det er genialt, at en satanistisk læge hænger sådan en maleri op. Den er sgu svær at slå med et lyserød maleri derhjemme, som er bare lyserød, du. Og intet andet end lyserød. Det er bare kunst. Idstrakt himmelskunst. Så kan det ikke blive bedre end et ensfarvet maleri i rammen. Ja, man kunne hurtigt blive en dygtig og anerkendt kunstner, hvis man bare lavede, du ved, et i hver regnbuens farve. I alle mulige størrelser, og alle mulige forskellige runde og trekantede, og ja, forskellige triangler, alle mulige forskellige, du ved, former af rammer. Så kunne man hurtigt blive en anerkendt kunstner, man behøver jo ikke at gøre tingene så komplicerede. Man kan sagtens sælge sådan nogle malerier for 30.000 kroner, ikke? Bare malte dem over med blodrød over det hele, du. Også især, hvis man nu brugte det der menstruationblod, som hele tiden bare siver ud i stridestrømme i overgangsalderen. Og man aborterer det ene barn efter det andet, fordi man bliver fucking straffet, du. For ikke at have levet et liv, i, hvor man hele tiden dyrkede tilblivelseskraften. I won't forget the feeling so strong. I still want to carry on, but I have been such a clown. I didn't get the husband in time before I did all those crimes. Abort er forbudt i Tyve Kafka Dream Cream Regime. Vi tror på tilblivelseskraften, og vi sætter så mange børn i verden som overhovedet muligt. Og så har vi Pick & Jay. Pick & Jay. Det er poppen af toppen, du. Nick & Jay. Engle eller dæmoner. Overgangsalder. Eller er der noget ungdommeligt, der kalder stadig væk. Helten aldrig dør, mirakler tror vi på. At forstå og afløse tegn på regn og snegle i nuet. Gud er god, Gud er kun god. Og du gik og troede, han måske muligvis ville straffe dig i det klamme andam til skam og skyld. Men du havde glemt, du var en sibyl. Sibyler er de rejuvenator. Fra hvilken som helst, de klarer mandet, der er om syg og så dum. Selv overgangsalderen gør os ikke tom i troen. Stopper vi tiden nu? Det har vi sgu også indset af noget værd. I det sær, og deles har tidlig selv værd. Og så stopper vi tiden nu. Det fandt vi sgu også værdi i til hi. Og vi fandt ud af at tilgive hinanden og dem og de. Ikke nogen for den her verden. Ikke for nogen. Ikke for noget af verdens ting eller sager her i verden. Ikke for noget eller nogen. Kun for Søren. For Søren, der et det hele hvide, alt og et det hele hvide ved er, og for og til Søren. At tilgive Søren, at tilgive det hele til Søren, for Søren, der er helvede. Af for Satan, fy for Søren, der. Hvad er der med ham, Søren? Hvad fanden har han gjort imod jer? Siden I hele tiden kalder på ham. Kan I ikke selv finde ud af noget i det, hun ved, hun ved, hun hvad?
Hvorfor er det hele for søren, og hoser det for søren, og det sørger med det godt? Eller det sørger med det ikke lige til at finde ud af det her. Jeg må hellere kalde på søren. For søren da, det hele. Et del ved, ved det for søren, men I kender ikke søren. I har aldrig mødt ham vel der heller. Og hvis I har mødt ham, så skal I i hvert fald ikke fortælle nogen eller noget. Som helst væsen her på jorden, at I har genkendt ham. Som noget elskværdigt godt. Og vandet, lad os kæmpe for et eller andet. Kunne vi vælge havet og vandet? Kunne vi vælge den lille søde due? Måske det vidste noget i mig om det frue. Sim, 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 sim. Med dele hvide ved et ord, du er til at få søren. Pig og Jay, de har det godt blandt engle og dæmoner. Pig og Pay, pay it all with a pig, and say Jay and Nick. Radio, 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 mine læber de brænder, at biokost, du er da godt nok, ikke andet end et snort klat væk. Bag det hæk, og du er da godt nok, også godt nok kridhvid til et skid. Men altså dine læber fortæller mig, at der er noget negro godt i dig. Dine læber, de fortæller om og indbrændende kærlighed. Dine læber ved besked i min skede, at muligvis behøves vi ikke det fisk til at tro, vi skal dø. Og smelte og tø i munden på dig. Brændende læber. Smeltende isterninger på dig. Brændende læber. Ja, så ruller vi lidt mere anden af Shirinita Maki. Du kan bare komme her og servere et dele fruities godt her på mit marmorbord. Hvad godt, du har troet, at du er noget mere end mig. Bare fordi du render rundt inde i fjernsynet der spiller sej. Med din tæller og så få en gram og få en plade. Og dit afro hår og dit nougat hoved. Det er altså det kridhvide, som sender bud. Tæt og ærligt. Nå, det kunne du godt lide at sige. Så du smiler igennem fjernsynsskærm til mig. På din færme måde. Ej, skælpsmil. Ej, skælpsmil. Der var lige noget porn. Han nippede lige hendes elskværdige læb. Det er forbudt med porn i fjernsynet i fremtiden. Vi vil ikke have porn i fjernsynet. Vi skal ikke være små unger til at rende rundt og glo på det hele tiden. Der skal være en aldersgrænse for, hvornår de bliver præsenteret for sådan noget. De må gerne se deres mor og far derhjemme kysse hinanden. Det er noget andet end alle de fremmede mennesker, der render rundt på fjernsynet og viser røv og patte og alt muligt altså efterhånden, og i hvert fald snakker om det, og bider hinandens læber på hvad hedder det, musikvideoer. Det er altså forbudt. Det er fiftrut, og det er fiftbudt i Teo Kafka regime Dream Cream. Det gider vi godt nok ikke. Altså, det er for privat. Det foregår hjemmet, og man er ikke narcissist hjemme i hjemmet. Altså, man viser sine børn, man elsker hinanden. Ellers kan man lige så godt gå fra hinanden, hvis man ikke kan finde ud af det.
Man sidder og giver hinanden en kram og et kys og lige bider læben lidt. Det sker der ikke noget ved. Men altså, derfra så sidde og tunge gnas gnave i hinanden foran børnene i længere tid ad gangen, det dur ikke. Man må altså gerne give hinanden tunge slasker foran børnene, hvis det lige sådan er hurtigt. Det må man altså gerne. Det er simpelthen for konservativt ikke at gøre det, og det er så fuldstændig åndssvagt. Det fucker deres små børn psyker sådan helt op, så de ikke ved, hvad kærlighed er. De har aldrig set deres mor og far give hinanden krammer, eller et kys i sofaen, eller sidde helt ind til hinanden og hygge i sofaen, mens de ser en god, dejlig film, hvor alle sexscenerne er kortet ud af filmen. Det klipper vi ud. Vi klipper det lige ud af filmene. Alle de der musikvideoer, de skal censureres i fremtiden. Der skal ikke være noget sex i dem. Der skal ikke være noget sex. Du må gerne tale et sexet sprog i form af symboler, men der skal ikke være noget sex. Synlig sex. Fordi orakelmamma vil ikke have det. I kan gifte jer i firkløver og paradisets have. I kan gifte jer i firkløver ægteskaber, og så kan I være så perverse, som I vil der. Og det er ikke lovligt at være bøsser og lesbisk, kun for en periode, indtil I er blevet helbredt. I må være bøsser og lesbisk, alt det I vil i ægteskabet, men det skal sgu ikke være sådan, at en mand ikke har lyst til en kvinde, og en kvinde ikke har lyst til en mand. Så er I psykisk syge, altså så er der sket en fejlprogrammering i jeres underbevidsthed. Så har I et barndomstraume, der ikke er healet. Og det ved jeg, at min psykiater Søren Lundum Jensen også vil give mig ret i. I want you. I want you to sing much more about Ebrøki, Tihi, the Almighty. I want you. Og ture lidt mere inden for ægteskabets rammer. Og være lidt mere privat. Og ligesom fat brækker omkring, altså kunne skælne skidt fra kanel i julegrøden, hvad det er, altså. Fordi alt er sådan vendt på hovedet i det her kapitalistiske, fascistiske, narcissistiske samfund. I kan jo ikke se forskel på godt og ondt mere. I skal orakel med mig til at forklare jer det hele. Der skal være nogle klare grænser selvfølgelig i sådan et diktatur, som bare duer. Med hippiekulturer. Men ikke den slags hippiekulturer, som nogle af jer måske stadigvæk kan huske og har oplevet. Det er forladter lidt, altså. Det er jo bare noget, som Illuminati de kontrollerede og satte i gang. Manipulerede jer til det, og så brugte de Beatles som forgangseksempel. Det har ikke været andet end for at lede jer videre væk fra det over i nogle andre ismer. Som så håber på, at I aldrig vender tilbage til hippiekulturen, fordi I kunne nok godt se, at det var helt crazy, den måde det foregik på. Og alle de stoffer, de tog, og sådan noget kan vi ikke, altså sådan noget gider vi ikke tilbage til, vel der hellere har. Men når orakelmor styrer det hele hvide ved med orakelordet og guider jer, fordi orakelmor kender grænser, de rigtige grænser, ikke de falske grænser. Så når orakelmor forklarer et oralt, og skærer alt ud i, hvad hedder det, gækkebrev og hvad hedder det, hvad hedder så noget? Papirsilhuetter, så skal I nok forstå formå, hvor grænserne er henne. Og hvad det vil sige at være et rigtigt menneske. Og ikke at komme ud med hovedet først, ud af den kus, og ikke ud med nummi først. Eller blive skåret ud af maveskinnet. Bare swoop, så er man bare ude, du. På en makaber måde. Der var ikke rigtig nogen rød tråd i det. Man svuppede bare ud, at du ved, at et stort ar. I stedet for den lille søde brevsprække. Den kærlighedsblomst, den kom man ikke ud af. Man blev bare skåret ud af maven.
Kejsersnit er ulovligt i fremtiden. Der skal fødes på normal vis. Og så må det gøre så ondt, som det gør ondt. Som Melissa Medina også synger i det øjeblik. At aflæse tegn i nuet, fordi at brygge taler igennem alt. Uden at blive skizofren op i hovedet eller ind i hjertet af det. Bare aflæse tegnene og forstå dem. Brug sin intelligens og sin intellektuelle bevidsthed. Og ikke være så dimdam dum i de hovid, hovid for hvad. Fordi det alle er kloge ord, hvis de vil være det. Alle kan sansagerne forstå i brøkke i sprog. Selv de små babyer kan forstå det. Så der er sådan set ikke noget galt med Babylon. Det ord er bare blevet misbrugt. Til at fortælle jer, at I opfører jer som babyer, I bliver aldrig voksne. Der er ikke noget galt med Babylon, men alt er blevet sådan hypnotiseret, manipuleret derhen, hvor at alle ord nærmest er blevet helt forkvaklet, simulacrummer af, hvad det engang betød. Jeg elsker hende, hun er så smuk, og de kalder hende dum, bare fordi hun er flot og smuk, hun har de flotteste patter. Jeg vil have en datter, der er så smuk med Søren Lundum Jensen. Med sådan noget flot, mørkt, langt hår. Og så vil jeg have en kvinde, som er så smuk. Sammen med Søren Lundum Jensen. Og så vil jeg kærtegne hendes krop hver dag og få hende til at føle som en rigtig kvinde. En rigtig kvinde, som både har en mand og en kone. Og ikke kun en vat. Nisse, men en rigtig julemand og en rigtig julekone. Nu skal jeg vise hende, hvordan en mand skal elske en kvinde, hvis Søren Lundum Jensen stadig ikke vil forstå formålet. Vi lever også i kødet og blodet og ikke kun i ånden og tankerne. Kærlighed, åndelig kærlighed, at dyrke tantra sex og bede sine bønner til brøkke sammen med sin julemand, sin julekone i et firkløverægteskab, sammen med sin, hvis man er kvinde, så sammen med sin julekone og sine to julemænd. Og hvis man er julemand, så sammen med sin julemand og sine to julekoner. Og der sætter jeg grænsen for, hvad der er lovligt og ej tåligt i Tue Kafka, Dream Cream Regime, hippie glade kultur, hippie happy go lucky kultur. Der bliver nødt til at være nogle klare grænser. Der bliver nødt til at være nogle klare regler, og der bliver nødt til at være nogle meget, meget, meget strenge lovgivninger. Hvor pikke bliver skåret af, hvis det er, at man ikke opfører sig ordentligt. Hvor hænder bliver fucking kottet af, hvis man begår tyveri. Hvis man, hvad hedder det, vil eje for meget, så er der nu bare nogen, der kommer og slår en ihjel, fordi man må ikke eje noget, sådan er lovgivningen. Selvtægt er lovligt, hvis man bliver voldtaget, eller bliver udsat for psykisk tortur i for lang tid ad gangen af en psykopat. Selvtægt er selvfølgelig lovligt. Det er ulovligt at få en tredje part til at vurdere en sag eller en dommer til at tage nogle beslutninger. Det er ulovligt at få en tredje part til at, hvad hedder det, slå ihjel for en. Både med hensyn til det mad, man spiser hen i supermarkedet, men også de mennesker, som har forvoldt en skade. Det hedder selvtægt, fordi man kommer ikke fra A til Z uden at hvad hedder det, bevæge sig fra A til B. Og første skridt for at have det godt efter en voldtægt, det er at få voldtægtsofferet slået ihjel. Første skridt fra at, hvad hedder det, få det godt efter, hvad hedder det, ens barn er blevet misbrugt af en pædofil, jamen det er at slå vedkommende ihjel. Og det er sådan reglerne bliver i Tue Kafka land. Det er sådan det bliver.
fordi det er God Almighty's vilje, og han tænker som lilje, og han tænker ligesom havet, der finpolerer sandet. Han er sandhed eden. Han er havet, og vi skal tilbage til Martial Law, som blev afskaffet, da de slog alle de der præster ihjel ned i Vatikanet, som gjorde, Martial Law, misbrugte det kongadelige, dronadelige navn. Fordi nu vil de gerne have, at det stadigvæk skal være patriarkat, så det er en stor gang hypnose og manipulation med jeres underbevidsthed, som godt kender alle svarene indeni, og genkender det, når jeg fortæller jer det forhåbentlig. Og så er der selvfølgelig dem, som stadig bare, hvor det gør for ondt og lever i benægtelse. De vil ikke indse, I er blevet løjet for hele jeres liv af autoriteterne. Alle autoriteterne, selv jeres mor og far, som var snot dumme. De græd snot hver dag over hinanden, og alle små bagateller med tandpastatuben, der var så åben eller visebrættet. Alle skænderierne, alt det har været med til at ødelægge jeres psyke og jeres underbevidsthed. Men sådan bliver det ikke klamandammen. Vi tilgiver ikke noget. Vi tilbeder bare. Vi tilgiver ikke, men vi tilbeder bare. Vi tilbeder hinanden. Vi overholder reglerne. Det, der er forbudt, det er forbudt, fordi det er fortrudt, så gentager man ikke fejlene mere. Man læser til Kafka, Dream Cream Regime, af Bibelen. Piblen. Fra hende, som alle kaldte pipilåget og fisk kasketten, men det var hun jo ikke. Og vi fik alle sammen hikke af at gå og snakke om hende. Ikke? Og dem, som snakker meget om en, dem tænker man meget på. Dem, der tænker meget på en, dem begynder man også at tænke meget på. Jeg tænker på jer alle sammen, fordi I tænker på mig. Og min kærlighed til mit folk er stor. Og jeg ser, at I snakker til mig igennem jeres musik. I ved jo godt, hvem Anne er, og Anne-Marie, og Marihuana, og Niels, Mary to Mary, who er sin Anne-Marie. Det ved I godt i jeres underbevidsthed, og det afslører I hele tiden. Hele tiden. I alt, hvad I siger, i alt, hvad I gør. De symboler, I omgiver jer med. Hvornår I putter noget ned på et bord, og hvad det er, I putter ned på et bord, og hvad det ord er i det ting, I putter ned på et bord, eller hvad den and, som I hele tiden stiller på en kiste og påstår, at det er helt normalt. Så lad være med det pjat i det klam til skam og søn andam. Altså, I skal stoppe med alt det ondsindede voodoo, og så skal I rense jeres sjæl, for ikke at ende i det hele, som det er. Og hele tiden blev straffet af ikke Gud, Brøk i Almighty, han er udelukkende god, men det, der straffer jer, og det, der skaber, du ved, alle de der, I ved, alle de der, hvad hedder det, forhindringer i jeres liv, det er jo ikke noget, det er jo ikke, fordi Gud ikke gerne vil være her sammen med jer, det er, fordi I selv helt bevidst har det frie valg til at vælge, hvad vil I, altså, hvad vil I være? Vil I være noget ægte, eller vil I være noget falsk? Vil I tro på det falskhedsshow, eller vil I til at være rigtig klog, som egentlig ikke er klog, det er også en mærkeligt ord. Vi gider ikke at være klog mere, vi vil bare være, altså vi vil bare være, og ære Gud Almighty, Tihi Tjo. Og vi vil ikke kaldes anden fænomenal, fordi det er det, vi er. Vi vil ikke kaldes gal i hovedet, eller pipilåget, eller fysisk kasketten. Vi vil ikke kaldes, du ved, super klog, eller super intelligent, eller noget som helst. Det hele, det kommer alligevel fra Ibrøki, hvis man har et godt hjerte. Så springer man alle strengene til en højere bevidsthed. Springer alle de strenge, der er i de forskellige bevidsthedslag, indtil man bare er et med Gud. Og jamen giver sig til at tude hen ad vejen. Fordi jo mere der bliver åbnet op for de nye kanaler, så skaber det en sorg over alt det, som man lige pludselig forstår, formår, at man er. Men som man desværre ikke fik materialiseret i kød og blod, fordi at man var blokeret, ikke?
Så ja, det skaber en sorg med sig at være i gang med at få åbnet for en ny ekstra kanal, fordi man indser, Gud, er jeg så stor, ligesom vor herre, far og mor. Og jeg gik og troede, jeg var ingenting. Jeg troede, at jeg var den der klamme svane, som hele tiden væser af folk, og det til syne og så ladende ser ud som om, hvor vi elsker hinanden. Se, hvordan vores lange halse danner fine hjerter på søen. Se, hvordan vi sammen svømmer hen til øen. Men det er en falskhedskultur. Du skal ikke ønske dig at være en svanse, en svans, en svane. Du skal ønske dig at vælge din tro i andedammen, og så være en and, og forblive en and. Fordi and, nøn med vand, kan, nøn, og vand, mand, nøn, kan. Og hende kan vi godt lide. Hende kan vi rigtig godt lide. Aura, Laura. Med den fine regnbue aura. Hun kan bare det hele. Fordi hun levede på en båd sammen med hendes forældre. Hun har et godt ordforråd. Fordi hun levede på en båd sammen med sine forældre. Hun gik ikke i skole. Hun dansede ikke rundt med sin søsters kjole. Og var misundelig på sin søster eller noget. Der var sammenhold på båden, hun havde gode forældre, de sejlede rundt og lærte alle mulige kulturer at kende, og levede ikke turistliv, men kunstnerliv på den båd. Og det er sådan, jeg også gerne vil leve en dag, sammen med Søren, min elskede Søren, og en masse børn, som jeg muligvis adopterer, fordi jeg ved ikke, om jeg kommer til overgangsalderne, hvad det er, der sker med mig. Hun er smuk, hun er klog, hun er dejlig, hun er speciel, hun tør at være unik. Hun kan være et godt forbillede. Det er ikke alle hendes tekster, der er lige gode. Altså, det er stadigvæk en overfladisk pjat. Men så snart det er orakelmamma, som reagerer i det hele hvide ved, så sidder hun som en af mine veninder i den Tio Kafka, hvad hedder det, landsby, vi bor i. Og så kan hun få lov til at udtrykke hele hendes beautiful soul igennem nogle rigtig lækre tekster, som handler om noget af værdi og ikke kun af overflade. Hun er på sporet af noget godt. Hun har identitet. Hun har selvværd. Hun er rigtig kvinde. Hun har langt hår og ikke kort hår. Hun foregiver ikke at være noget, hun ikke er. Hun er et det hele hvide ved. Og der strømmer bare musik af hende, ud af hende. Hende kan vi alle sammen godt lide. Og ja, hun har altid turet. Og det er sundt og godt at rejse rundt og se hele verden. Men man bliver rask i sindet af det. Det er forkert at bo det samme sted hele tiden. Et nomadeliv, det får man rigtige mennesker ud af. Mennesker bliver trist og kedelige, generte og indsluttet af at bo det samme sted igennem hele barndommen, igennem hele livet. Og så kan I psykologer og psykiater sige, hvad I vil. Det er sådan, det er. Når orakelmor siger det sammen med Brygge i hendes hjerte, ud fra hendes hjertekim, tænker de her tanker ud, idtaler, bøvhopper disse ting, så er det, fordi det er sandheden. Og så er der ikke noget, der hætter at være racist i Tio Kafka Dream Cream Regime. Jeg gider ikke høre på de racistiske udtalelser for de mørkhudes afrikanerne. De fatter ikke brækker mere, det gjorde de engang. De skal omskoles igen. Jeg skal ned til Kaffeland for at omskole dem. Gør dem til mennesker igen. Ligesom jeg har forsøgt at gøre det med jer flødeskumskager herhjemme. Jeg må væk herfra, synger det rare, fascistiske far. Åh, det der video, tjo. Synes I, Yngve, because of a DT.
Han kan ikke lide tanken i mere, hvis op hende. Amors blidpil spids er bliver herre i dette vandkærende land. Det er det lille putland, for hvis jeg bliver, så vil ham og han og Edle Hambi og hans Illuminati venner, som har givet ham det der til topsjobs i job i 44. fjernsynet på ypterlige town, uptown, med turkise bogstaver i det flotte book. Ja, så hvis det er ikke så godt, altså hvis han og hans, magtelite, som har givet ham det job der, og synes det er i orden, at han synger sange i 44. fjernsynet. Hvis det giver lov til at blive ved med at bo i det her land. Fordi lige pludselig vågner folk op, og så kan de godt finde ud af at rende rundt og sige Manu Mars. Så tør de noget mere. Og så bliver vi flere og flere. Som snebold. Som snebold op i alberne, som bare triller ned af det bjerg. Triller hurtigere og hurtigere og hurtigere. Bliver større og større og større og større. Bliver så stor til sidst, at vi bare, du ved ikke, det hele vi ved lige pludselig. Hvis sådan en lille sødt lille putland kan hele sig, så er hele verden helet. Vi behøver sikkert starte med at hele et stort land, bare vi healer os selv. Så hvorfor skal jeg egentlig skride ud herfra til kaffelandet i Tanzania, når jeg bare kan blive her i min dejlige lejlighed og fortælle udlejerne egentlig, at jeg alligevel gerne vil blive. Fordi det er så rart, efter alle møblerne kom ud, alle tingetangel kom ud, alt tøjet kom ud, og alt lortet nede i kælderen kom ud, og til genbrug og på losseplads og så videre. Man har ikke brug for ret mange ting. En lille sofa hygser i et lille sofabord, og en enkelt fladskærm, hvis man stadig vil følge med i alle de falske nyhedsshows og overfladiske sange fra Anne Linde, som har stjålet noget af mit musik, og fordi min mor og far hævde blod ud af mig, mens jeg sov i min dejlige lille søde seng om natten. Du sætter mig så meget på tværs i min univers, at jeg snart ikke kan trække vejret og trækker alt muligt nanoteknologi ind. Prik på en note. Hvorfor tog det hende så lang tid at finde ud af, at hun var lesbisk? Og hvorfor er hun lesbisk? Syg roen er de alle sammen. Drikker adrenokrome. Det tror de er helt naturligt. Da-da-da-dam, da-di-dam. Når en sang bliver præsenteret i fjernsynet, og man ved, man selv har lavet den, hvordan tror I det føles? Når alt intuition og alle følelser i hjertet bare siger en de ord, og det er mine ord. Dag og uge, dem får vi lov at bruge. Dem får vi lov at låne for gejle kiwi kiwi. Og uge, dem får vi lov at bruge, misbruge. La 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 la, uja. La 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 la. Og så sidder gammel Gud deroppe i himlen med en lille baby. Så synd for den lille baby, hvordan den lille baby skulle misbruge selv nazifolk. La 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 la. Dem får vi lov at låne.